I'm back. Bitchachas. Jeg kan mærke, at jeg er sådan helt hype. Jeg ved slet ikke, den filmer nedefra. Det er en virkelig dårlig vinkel. Sådan der, det er lidt bedre. Okay, kameraet kan ikke stå her, har jeg lige erfaret. Det jeg gerne vil sige, det er, at jeg er pissehamrende glad. Jeg har fået det så godt med mig selv og med mennesker omkring mig, og jeg kan bare mærke, at jeg er super, super glad for, hvor jeg er i mit liv. Oh, sådan der. Ej, det var smart. Okay, hvad er det? Det var jeg lidt efter! How do you YouTube? Jeg tror, det kommer til at tage noget tid at starte ordentligt op igen. Men jeg vil prøve så vidt muligt. Nu har jeg sommerferie, nu har jeg et sabbatår, hvor jeg bare kan gøre, hvad jeg vil. Selvfølgelig skal jeg arbejde, jeg skal tjene nogle penge, det er klart. Jeg vil helst gerne flytte hjemmefra hurtigst muligt. Jeg går allerede og kigger lidt på lejligheder og sådan noget her i Odense. Jeg vil rigtig gerne til København, men det bliver ikke lige nu, fordi det har jeg simpelthen ikke råd til. Eller jo, jeg har. Nej, det har jeg ikke. Men jeg skal lige tjene pengene først. Sådan er det jo at være voksen. Det er super skønt. I skal glæde jer alle sammen. Det skal nok blive grineren. I am excited. Oh yes. Hej. Ej, hvor var det dejligt at sige det igen. Det var da virkelig hyggeligt. Okay, bye. To a beat.